Mogens Glistrup er født den 28. maj 1926. Mogens Glistrup er født i Rønne, som er den største by på Bornholm. Mogens Glistrup boede sammen med sin mor, som var hjemmegående, og hans far, som var lektor i fysik-kemi. Mogens Glistrup boede i Rønne, indtil han blev student på Rønne Statsskole. Han blev senere uddannet cand.jur. i København og tog derefter på et års studieophold på University of California i Berkeley. Mogens Glistrup var også den eneste, sammen med Simon Spies, som har taget 2 universitetsuddannelser på samme tid. Mogens Glistrup begyndte i 1960'erne at tænke på at afskaffe beskatningen for almindelige privatpersoner, og denne idé fremlagde han for forskellige partier. I 1971 blev Mogens Glistrup fravalgt som folketingskandidat for Det Konservative Folkeparti, og stiftede derfor den 22. august 1972 sit eget parti med navn Fremskridtspartiet, hvor han blandt andet ville have sit personbeskatningsforslag realiseret, og var derfor kampagneleder i 12 år. Mens Mogens Glistrup var i fængsel, overtog Pia Kjærsgaard Skansen som leder i partiet. 3 år senere, da Mogens Glistrup blev løsladt, advarede han muslimer, som han kaldte muhammedanere, mod indvandring i landet, for der vil blive en konsekvens. I 1990, 3 år efter han var kommet ind, blev Mogens Glistrup smidt ud af Folketinget, på grund af, at han ikke ville afgive sin stemme til et folketingsvalg. I forvejen. Nå, nej, det synes jeg nu ikke. Nu får du tid til eftertanke. Nej. Jeg har tænkt de tanker, jeg skal tænke. Og fortryde andre. Det gør jeg aldrig. Glistrup påstod i sine strafbare udtalelser blandt andet, at muslimer vil fordrive danskerne fra deres fædreland. Mange vordingborgenser fulgte optrinet. Det er jo forfærdeligt. Tænk sig selv, så gammel mand inden for sådan nogle udtalelser. Landet det er da frit. Jeg synes, det er i orden. Hvad er i orden? At han kom ind og afsvunde sine 20 dage. Ja. Fordi han har været rapkæft af alle sider, og jamen han kan jo bare holde sin mund. Fremskridtspartiet. Partiet blev stiftet den eftermiddag kl. 14.06 på en restaurant i Tivoli. Den 30. januar 1971 havde den kommende formand Mogens Glistrup været i tv-programmet Fokus. Der fik han vendt op og ned på det politiske Danmark. Den 22. august 1972 blev Fremskridtspartiet grundlagt. Allerede i 1973 var der folketingsvalg. Fremskridtspartiet fik næstflest stemmer, kun overgået af Socialdemokraterne, som fik 783.000 stemmer. Fremskridtspartiet fik 485.000 stemmer og kom ind i Folketinget med 28 mandater. Valget foregik den 4. december 1973, så man må sige, det var en stor julegave for Mogens Glistrup og hans parti. Valget var det bedste for Fremskridtspartiet i de 12 valgkampe, som partiet har nået. Fremskridtspartiets ideologi var, at man skulle ende med ikke at betale noget som helst i skat. Fremskridtspartiet havde en mening om, at der var alt for mange love og for mange regler. De ville have, at man kunne have frihed, så der ikke var love om alt, hvad man lavede. Det blev kendt som et protestparti, som ville gå mod systemet og ville have meldt Danmark ud af FN, NATO og Nordisk Råd. I 1971 blev Mogens Glistrup valgt fra som folketingskandidat i Det Konservative Folkeparti, og det medførte til, at han ville starte et nyt parti. Befolkningen var enige om, at skatten var blevet for høj, og det var med den holdning, han fik den store succes i den første valgkamp. Men ingen ville samarbejde med den omstridte herre fra Bornholm. Mogens Glistrup var en meget klog og meget velformulerende mand, men det havde man dog svært ved at se og høre nogle gange. Fremskridtspartiets klare holdninger var, at man ikke skulle betale skat. Mogens Glistrup viste også denne holdning ved ikke at betale skat privat. Det var hans tegn til hans vælgere om, at det kunne lade sig gøre. Men det varede ikke for evigt. I 1974 blev der rejst tiltale mod Bornholmeren, men først i 1983 blev han idømt 3 års fængsel. Disse 3 år skulle afsones i Horserød Statsfængsel. Mogens Glistrup havde fuld opbakning hjemmefra. Hans kone Lene Glistrup støttede sin mand i alt, hvad han lavede, og også hans skattesager. De var gift i lige godt 60 år. Lene Glistrup døde for få dage siden af en kortvarig kræftsygdom. Flov som dansker. Mogens Glistrup, hvad siger du? Jeg siger, at det er så typisk, man kommer med eksempel med England. Det hører til vores civilisation. Og selvfølgelig, alle dem, der er fra vores civilisation, de skal da være hjertelig velkomne. Det er en tredjedel jordens befolkning. Dem, der er fra Kina og Indien, som en anden tredjedel, er også hjertelig velkomne. Men muhammedanerne
om hvem enhver, der har studeret muhammedanismen, ved, at de kun er her for at indsmire sig, indtil de er stærke nok til at henrette os. De skal ud, fordi det er i den grad en fare, at for eksempel hende, der ringede, hendes børnebørn, vil ganske givet blive dræbt af muhammedanerne, hvis ikke vi nu udrydder muhammedanerne i Danmark. Men ikke sidde og kigge på Russia og sige, at hun er farlig. Jo, det er hun, fordi altså, det er netop det, Muhammed sagde. De skal være så indsmirrende som muligt, så de fupper folk. Altså, det er fuldstændig som de tyske handelsrejsen, der indkvarterede sig på D'Angleterre i slutningen af marts 1940, og 9. april kom ned med i officers uniformer med maskingevær i hånden. Sådan er hun også. Hvad gjorde han for racismen? Mogens Glistrup har gjort racismen mere omfattende og mere omdiskuteret. Han har skabt en masse debatter omkring sine og andres holdninger og deres syn på racisme, som set i videoen før. Mogens Glistrup var racist og var ikke bange for at komme ud med sine meninger og holdninger. Det gjorde også andre mennesker også turde at komme ud med deres meninger om racisme og muhammedanere. Hvis ikke han havde været så racistisk, så havde racisme ikke været sådan et omtalt og omdiskuteret emne, som det er i dag. Ytringsfrihed. Ytringsfrihed er noget, vi alle sammen kender. Vi kender det for noget godt. Vi tror, at ytringsfrihed er noget, vi har, hvor vi må sige, hvad vi vil. Sådan er det ikke altid. I 1939 blev der lavet en racismelov med milde love, egentlig kun for at beskytte jøderne i Danmark. Senere i 1971 blev det mere omfattende. Der blev lavet love omkring, at man ikke må ytre sig racistisk. Og den blev kaldt paragraf 266b, også kaldt racismeparagrafen og diskriminationsparagrafen. Mogens Glistrup er en gang blevet dømt ifølge denne lov, hvor han fik 20 dages fængsel. Hvorfor er racisme sådan et omdiskuteret emne? I vores tid bliver der diskuteret rigtig meget omkring racisme. Det er et emne, som ofte bliver taget op i blandt andet medierne og dansk politik. Vi føler et behov for at tage emnet op, fordi vi vil vise, at der er lidt racisme gemt langt inde i os, og for at se, om vi kan gøre noget mod de sorte. Vi behøver sikkert tage det op som et diskussionsemne, så ofte som vi gør i dag. Vi gør det for at komme ud med nogle af vores meninger, blandt andet omkring indvandring af de sorte. Så nej, det er ikke nødvendigt. Vi har bare et behov for at tage det op og debattere det. Hvad ville der ske, hvis vi ikke betalte skat? Hvis ikke vi betalte skat, så ville alle de offentlige ansatte ikke kunne få deres løn. Vi ville ikke kunne komme gratis til lægen og på hospitalet. Det ville komme til at koste ligesom i USA. Vi ved ikke rigtig, hvorfor Mogens Glistrup ville afskaffe skatten, og hvad han ville gøre, hvis det var blevet til en realitet i det danske samfund. Vores gæt er, at han synes, skatten var blevet for høj, men det er et simpelt svar. Der ligger også noget dybere bag hans holdning. Det er svært at gætte sig til, hvad der ville være sket, hvis ikke vi skulle betale skat. Hvis ikke befolkningen skulle betale skat, så ville alle bruge flere penge på biler, tøjvarer og alt muligt andet. Så spørger man, hvor pengene til at bevare sygehus skal komme fra. I Danmark er vi det land, som har den største afgift på biler, så man kan tage pengene derfra. Men det vil ikke være nok til at opveje det som er tabt. Til efteråret 2008 springer Danmark endelig ud som rumfartsnation, når Saturn-ekspeditionen tager afsted med 4 danske astronauter ombord. Vi har spurgt en række kendte danskere, hvad de synes om rejsen til Saturn. Jamen altså, prøv nu at høre, lille ven. Jeg vil slet ikke udtale mig om rumrejsen før. Jeg ved, hvor mange muhammedanere der kan være i lastrummet på sådan en raket. De skal bare flyve raketten lige ind i solen, så de kan brændes op. Hvad siger du, Saturn? Nå, jamen altså, den er jo også fyldt med meget giftige gasarter. Altså, der skal i hvert fald ikke være lædersæder ombord til muhammedanerne, eller små vinduer, som de kan sidde og kigge ud af. Der skal være bælragende mørkt, ligesom i de der jordhuler, hvor de ligger og avler. Og så skal der kun serveres svinekød ombord, morgen, middag og aften. Og så skal de bare sidde og kigge på Mohammed-tegninger hele tiden, også når de spiser og sover. Og de skal selvfølgelig selv betale for brændstoffet til raketten med deres bistandshjælper, ulandsstøtter, kontanthjælper og børnepenge, og hvad fanden det ellers rager til sig.